Hejsa! I denne video vil jeg gerne vise dig, hvordan du kan løse en andengradsligning, og mere præcis så vil jeg vise dig, hvordan du kan beregne, hvor denne andengradsligning eller denne parabel skærer x-aksen. Michael René. Her foran dig, der ser du et regneark. Dette regneark er lavet i Google Sheets, og der ligger en URL-adresse nede i beskrivelsen på denne YouTube-video, som du sidder og ser. Så til at starte med, der kan du kopiere URL-adressen nede fra beskrivelsen ind i din browser, og så kan du downloade filen, og det kan du gøre på denne måde her ved at vælge filer, download som, og så klikke på Microsoft Excel. Til at starte med, så starter du med at klikke på aktivere redigering, så du kan redigere det regneark, der er fremstillet her. Til at starte med, så er det altså denne andengradsligning, du kan se i feltet C4, som jeg gerne vil starte med at løse. Nu har jeg downloadet filen fra Google Sheets, så jeg starter med at lave en lille smule grafisk om på selve ligningen, så den bliver lidt mere eller det, du er vant til at kigge på fra dine lærebøger. Sådan der. Så den ligning, vi løser, det er f af x er lig x i anden plus 2x minus 3. De tre grønne felter her, der vil jeg altid anbefale, uanset hvad for en ligning du løser, så kan du altså indtaste de tre koefficienter a, b og c fra den ligning, du sidder og skal løse. Ligningen f af x er lig x i anden plus 2x minus 3, den har tre koefficienter. A-koefficienten, det er altså det første led, altså det, der står foran x i anden. Og da der ikke rigtig står noget, så svarer det til, at a er lig med et et-tal. Så jeg skriver a er lig 1. Det næste led, b-koefficienten, det er det led, der står foran den x-værdi, som ikke er opløftet. Og der kan vi se, der er b-ledet, det svarer til 2, da der står 2x. Så jeg skriver 2 hernede under b. C-koefficienten, det er det led, der ikke indeholder x. Og det svarer altså til det, vi ser her, altså minus 3. Så har vi de tre koefficienter. A er lig 1, b er lig 2, og c er lig minus 3. Så kan vi regne det, der hedder diskriminanten. Og diskriminanten d, den har jeg godt nok sat op til at blive udregnet automatisk, men jeg vil lige vise for en ordens skyld, hvordan du regner denne diskriminant. Der var lige ved at køre forbi. Diskriminantformlen, der står hernede. D er lig b i anden minus 4 gange a gange c. Så heroppe under d, der sætter jeg formlen op, så jeg klikker på b'et og opløfter det i anden, lukker det ind i en parentes, laver et minus, laver en ny startparentes, og så tager jeg firtallet, laver et gangetegn, så klikker jeg på A, laver et gangetegn, og så klikker jeg på C, de minus 3. Der får jeg diskriminanten er lig 16. Dernæst så er der tre forskellige muligheder for at kunne finde skæringspunkter med x-aksen, når y er lig 0. Hvis d er større end 0, så er der to løsninger, det vil sige, der er to løsninger på parablen, hvor den skærer x-aksen, hvis d er større end 0. Hvis d er lig 0, er der kun én løsning, og hvis d er mindre end 0, så er der ingen løsninger. Da diskriminanten den er større end 0, så er der altså to løsninger til denne parabel. Så de to løsninger, der kan vi se hernede i trin 3 her, der kan vi se, at hvis d er større end 0, og det er det for vores diskriminant heroppe, den er 16, så er der altså to løsninger, og så er det denne formel, jævnfør pilen, heroppe vi skal regne. Og der starter vi med at regne det sidste led her, minus b minus kvadratroden d over 2a. Så her, der laver jeg et lighedstegn, så skriver jeg minus, klikker på koefficienten 2, minus, og så kvadratroden d. Og for at få kvadratroden, så skriver jeg kvrod, parentes, så klikker jeg oven på det d, vi lige har regnet til at være 16, og laver en parentes slut, og rammer det hele ind i en endelig parentes heroppe i tælleren her. Så deler jeg med 2 gange, og så klikker jeg oven på koefficienten a, som er 1. Nu har vi det hele, så vi kan godt trykke enter. Så får vi altså minus 3. Så hopper vi over og prøver at regne det andet skæringspunkt, altså minus b plus kvadratrod d divideret med 2a minus, klikker på b, plus kvrod, altså kvadratrod af d, altså de 16. Så deler vi lige med nævneren, som er 2 gange a. Så har vi altså nu fået beregnet de to skæringspunkter, som er minus 3 og plus 1. En note, som er meget, meget vigtig, det var, at hvis nu d havde været præcis 0, altså havde der stået 0 heroppe i diskriminanten, så havde der kun været én løsning, og så havde der været denne formel heroppe, som vi skulle udregne. Altså x er lig med minus b divideret med 2a. Det er dog ikke tilfældet, men hvis det var tilfældet, så vil jeg bare lige vise dig, hvad du så skulle gøre. Så det du gør, det er, at vi laver et lighedstegn, så er det minus b
delt med, og så laver vi lige en parentes 2 gange a, og så får vi koefficienten minus 1, hvis det var det, der var tilfældet. Men nu er der to løsninger, så det er altså disse to løsninger, minus 3 og plus 1, som er de to løsninger. Det var da her, vi skal regne. Hej! Næste trin, det er trin 4. Der vil vi gerne verificere resultatet, altså regne de to skæringspunkter igennem og dobbelttjekke, at vi får y lig 0. Så vi tager ligningen herop. F af x er lig x i anden plus 2x minus 3. Så til at starte med, så indsætter vi den første skæringspunkt, det første koordinat. Så det vi gerne vil udregne, det er minus 3 i anden. Og dernæst så sætter vi også minus 3 over på den anden plads for x. Så nu skal vi løse ligningen. Minus 3 i anden plus 2 gange minus 3 minus 3. Så prøver vi lige at regne efter. Så minus 3 i anden, det giver 9. Altså minus gange minus giver plus. Og dernæst så har vi 2 gange minus 3. Og 2 gange minus 3, det giver minus 6. Og sidst men ikke mindst, så har vi det sidste led, som er minus 3. Så 9 minus 6 minus 3, ja, vi kan samle minus 6 og minus 3 her, det giver minus 9. Så vi har 9 minus 9, og 9 minus 9, jamen det giver 0. Så hermed kan vi se, at vores skæringspunkt minus 3 passer, og vi kan eftervise, at det giver y lig 0. Dernæst så regner vi den næste koefficient igennem, og ser om vi også får y lig 0, når nu vi sætter 1 ind på x's plads. 1 i anden, og herovre der er det så 2 gange 1 minus 3. Og hvad giver det? 1 i anden, det giver 1, plus 2 gange 1, det giver 2, minus 3. Samlet set, så kan vi se, at 1 plus 2 giver 3, minus 3, det giver også 0. Jeg vil altid anbefale, at du altid bruger de her 30 sekunder på lige at regne tingene igennem, eller minut, eller hvad det tager, på lige at regne tingene igennem, for at dobbelttjekke, at det passer, det du har udregnet. Det sidste trin, jeg vil lige vise dig, det er, hvordan vi regner toppunktsformen. Altså, hvor topper parablen, og det gør den i punktet minus 1, minus 4. Den måde, vi regner det ud på, det er, at vi laver et lighedstegn, og så kan vi se, så skal vi have minus b over 2a. Så jeg skriver lige med minus, og så klikker jeg op på b-koefficienten, så skal jeg dele med 2 gange a, og der lukker jeg det lige ind i en parentes, så ikke vi får noget rod i formlen. Så jeg laver en parentes, skriver 2 gange a, og så en slutparentes. Så vi har altså det første koordinat, det er altså x-koordinaten minus 1, det er der, hvor parablen den topper, altså har sit toppunkt. Dernæst vil jeg gerne regne y-koordinatet, så jeg tager et lighedstegn, og så følger vi formlen, det er minus d over 4 gange a. Så jeg laver en parentes, og skriver minus, trykker på d-koefficienten, parentes, så deler jeg med, og så et deltegn og en ny parentes, 4 gange, og så klikker jeg ovenpå a-koefficienten heroppe, og en slutparentes. Og så kan vi trykke enter, og så ser vi, hvad y-koordinatet for toppunktet på parablen er. Og der får vi selvfølgelig også minus 4. Så der, hvor parablen den topper, det er i punktet minus 1, minus 4. Det sidste trin, der vil jeg gerne vise dig, hvordan du kan tegne parablen i Excel. Til at tegne parablen i Excel, der kan du indstille det her felt her. Jeg har skrevet minus 25, da det passer meget godt på den parabel, vi har. Men hvis du har en anden parabel, kan du bare udskifte tallene. Skriv minus 10, skal du se. Så regner den selv de forskellige punkter anderledes i forhold til, hvordan din parabel ser ud. Så du kan altid ændre de her tal. Det kan også være, du skal skrive plus 10, eller hvad du nu har brug for. Vores parabel, der passer det perfekt, hvis du skriver minus 25. Så markerer jeg lige de to kolonner her, x og y, og vælger indsæt op i topmenuen, og så klikker man på anbefalede diagrammer, og så er der forskellige former for parabelmuligheder her, og der vælger jeg den allerførste her. Sådan der, så har vi altså allerede tegnet vores parabel. Det er ikke særlig nemt at se, hvor toppunktet er, når vi kigger på denne tegning. Så derfor så vil jeg gerne justere de forskellige enheder på x- og y-aksen lidt nærmere. Så dobbeltklikker på y-aksen, så vælger vi at korrigere aktieindstillingen her. Og vores minimum, det var minus 4, og vores maksimum, lad os bare tage en 25. Endelig så vil jeg også gerne have justeret x-aksen, og jeg vil gerne have en lille smule mere med, så lad os bare tage minus 5. Lad os tage minus 10 til plus 10. Så hernede taster vi lige 1 under de overordnede enheder. Nu kan vi se, hvilket toppunkt vi har. Vi kan altså verificere vores toppunkt ligeledes, som vi verificerede de to skæringspunkter. Vi kan se, at de to skæringspunkter, det er i punktet minus 3 og i punktet plus 1. Og endelig så har vi et toppunkt hernede, der skærer i x minus 1 og y-punktet minus 4.
Du skal have tusind tak, fordi du så med og brugte lidt ekstra tid på at blive bedre til matematik, og ikke mindst til, hvordan du løser angrebspolynomiet, angrebsligning i Excel. Tak fordi du lyttede til Matematik med Michael René.